Når man er så tæt på en meget stærk natur, så drager den en så forfærdeligt. Og det er jo netop i morgentimerne, hvor man vågner, og hvor luften er fuldstændig klar. Fri for lyde, fri for andre lyde i alt fald, end dem, der er ganske naturlige i området. Der er det en fantastisk måde at begynde sin dag på, og der er noget med lyset. Jeg har altid haft det sådan, at jeg er morgenmand, og jeg har det bedst på den side af døgnet. Jeg synes, det er ganske vidunderligt at slå øjnene op og se en ny dag. Kan man godt sige, at opholde sig her hele tiden, ud fra en synsvinkel. Men det er ikke mere privilegium, end at det hus stod til salg på ret rimelige vilkår i 2 år, og det kunne jo en hvilken som helst anden have fundet på. Og vi er meget, meget lykkelige for det, og kunne slet ikke tænke os en anden måde at leve på, end den vi har mulighed for her i forhold til naturen. Det er gået op for mig i den tid, jeg har været her, at man kunne udnytte hele dette store skræntområde og i det hele taget det klare kystområde, vi har heroppe med den usædvanligt dejlige form for badeliv og forhold til havet, som hele nordkysten her har. Og jeg mener, at man kunne udnytte det hele sådan, at langt, langt flere mennesker kunne både bo her hele året og have sommerhus og være lige så nær på vandet og have de kvaliteter. Plus man kunne skabe plads for alle de tilkommende byboere, som altså vi jo mærker, parkerer her, blokerer vejene, alle vejene her om sommeren. Det er ganske urimeligt, at det skal være forbudt at holde på vejene, så længe at kysten er så vidunderlig og når vejret er helt pragtfuldt. Så ja, jeg har sådan både haft mine tanker om, at bare dette område, nu er jeg slet ikke talt principielt, men jeg synes, dette område er et af de udtryk for en fredning, der kun dækker private interesser. Der er overmalet privat på hele det lange bolværk, der støtter vejen ned mod stranden.
i forskellige farver privat, og altså en form for aktivisttilbøjeligheder, som disse konservative gamle mennesker har udvist. På mange måder også ved at stå og skrige privat til folk, vi har set, der ligger dernede. Og altså en meget kold høven holdning til den store befolkningsmængde, der kunne være på den strand og have det vidunderligt. Ser man det en sommerdag, hvor det er et mylder, et fluepapir, som man kalder det, der føler jeg mig lykkeligst ved at være her. Fordi så føler jeg, at jeg deltager i glæden sammen med en hel masse. Det er ikke blot mig alene, der sidder og glæder mig rundt. I dette land er planlægning noget ganske forfærdeligt vanskeligt at formulere, og hvis man skal være kritisk over for det, så må det være på aller yderste politiske plan. Det har noget med NATO at gøre, det har noget med vores tilnærmelse til Amerika, det har noget med hele vores politiske anskuelser. Hvordan skal landet udnyttes? Hvordan skal befolkningen udnyttes? Skal den udnyttes? Eller skal den have lov at udnytte landet? Jeg synes, der er mægtig forskel på det. Og jeg har ingen som helst respekt for det danske landskab på den måde, at vi ikke skal bebygge det. Men jeg synes så afgjort, at når man finder et meget smukt stykke land med en fantastisk masse muligheder, både rekreativt og også udnyttelsesmæssigt, så burde man gøre det og bruge det som udgangspunkt. Det er en af mine kæpheste, at vi må vende op og ned på hele vores syn på fredningen af landet. Og jeg tror bestemt, at vi har ingen som helst målsætning for fremtidig boligbyggeri. Uanset hvor fantasifuldt det kan være, miljøsøgt og eftertidens tanker, konstruktivt følgende industrien og kapitalens lyster, hvor vi blindt som teknikere bliver trukket rundt af indhøjede politikere. Der vil jeg tro, at man kunne nå frem til et resultat på et tidspunkt, hvor det var Esrum Sø, der var årsagen til, at der var bygget omkring den. Og Gribskov som gavnskov er antagelig ikke ret meget værd, men plantager andre steder, hvor der var meget, meget lidet eftertragtelsesværdigt at bo. Der kunne man forestille sig, at man kunne plante en masse både fabrikker og plantager, der kunne udnyttes rationelt og være langt væk fra kysten, som jeg mener, vi skal hægte os først op på. Vi har en masse af den i Danmark. Jeg vil slet ikke påstå, at jeg har nogen bestemt arkitekturopfattelse. Det har jeg faktisk ikke. Og jeg tror nok, jeg har haft det på et vist tidspunkt. Men med årene synes jeg, at det er et fuldstændig underordnet og ligegyldigt begreb i dag. Vi må først og fremmest tage fat der, hvor individet kan få lov til at udfolde sig fuldstændig frit, uden bindinger af noget så tåbeligt som en fredningsforanstaltning, som kan møde ud i, at man kun må lægge en slags tag på sit hus og den slags ting. Og det er absolut ikke noget udtryk for en social tanke. Det har der ikke været mulighed for. Jeg har aldrig bygget boligbyggeri, for eksempel. Jeg har en masse tanker om netop den side af sektoren, som jeg mener er vores vigtigste disciplin. Og som bliver sjovt i den grad nu, når disse store konsortier af betonfabrikker og elementfabrikker og sådan noget spytter en masse ravelse ud til folk. Men så længe at man fortsat kører på disse bestandte virkemidler, så er jeg altså meget, meget ked af, at jeg må sige, at jeg
i det, jeg har lavet, endnu ikke har lavet andet end prestigebyggeri. Herlev Hospitalet er efter min opfattelse også med i det, man kalder prestigebyggeri. Men det er på den anden side også, man kan også sige, at en Rolls Royce er en prestigebil. Men hvad angår kvalitet og teknik og holdbarhed og fremsynlighed i den, hvor. Det er det, Herlev Hospitalet er udtryk for. Og hvis der er nogen, der tror, at der er bestilt en folkevogn, så må de tage om igen. Det er først på halvvejen, man opdagede, at man ikke havde råd til Rolls-Royce. Og nu skal den bygges om til en folkevogn. Meget store rene flader, vi kender fra gamle danske byggerier, hvor det konstruktive udtryk ved stræbene i murene, og hvor altså for så vidt ingen bygningsdetalje er noget, man bare har fundet på for at pynte. Det er den årgang af dansk arkitektur, jeg er meget glad for. Og så er der selvfølgelig meget, jeg har lært af Mies van der Rohe og Corbusier. Og for ikke at nu ramse alle de mange vidunderlige bygværker, jeg har set både afbildet og oplevet, så ender man på et eller andet tidspunkt i noget, der måske passer til ens egen livsstil. Jeg elsker planter, derfor er jeg meget glad for at lave huse, der, hvor det kan krybe op af. Og jeg har godt lide store glas, hvor man kan se ud og sådan nogle ting. Det opnår man igennem en sit liv som arkitekt, men det er i hvert tilfælde en speciel opgave, der er løst med henblik på at klare det problem, bygherren har bedt en om. Det, jeg har lavet. Personligt forhold til musikken i øjeblikket, det vil jeg nok tro, jeg skal udtrykke sådan, at jeg er ret meget i vildrede. For jeg kan lide så meget musik, at jeg har lyst til at spille det alt sammen. Og så er det bare at finde nogen at spille det med. Men de fleste orkester, jeg har spillet med, bortset fra John Tichheis, de vil kun spille i én stil. Og det er så kedeligt. Så er det så kedeligt at have en gruppe. Så derfor er jeg altså trådt ud og holdt mig væk. Men der kommer ustandslige mennesker heroppe, og vi spiller i alle mulige stiler, og der har det ganske vidunderligt med det. Thank you.
ungerne, som jo større de er blevet, har knyttet sig tættere og tættere til mig, har ligesom også givet meget ved, at de slæber deres venner og bekendte og instrumenter med herop og kommer med egne kompositioner og spiller for os. Vi har det meget, meget dejligt med det. Fordi det er ligesom, man kan tale med hinanden på den måde ved at udtrykke sig musikalsk også. Hey, petty for, make me say I'm gonna do it all right on a shuffle, baby. I've been on a you, petty for, make me say I'm gonna do it all right on a way, baby way. I'm gonna say I do it all right on a way, of anywhere. Det er altså for mig en helt utrolig livsnerve af musikken. Det er noget af det måske eneste menneskeskabte, jeg rigtig respekterer. Make me say I'm gonna do it all right on a way, baby way. I'm gonna say I do it all right. Skal jeg spille en for dig? Som Gud, og derfor tilbeder jeg sgu naturen, og jeg er meget, meget forbitret over blasfemien med forurening og den dårlige udnyttelse af den. Du kan blive religiøs af at favne et stort bøgetræ, og så lægge hovedet tilbage og kigge lige op ad stammen. Så er himlen deroppe, og så sejler hele træet, og du selv står dernede, og det er ligesom, det føler jeg altså som en form for religiøsiteten. Jeg tænker hverken på Gud eller på nogen 10 bud. Der må jeg føle min egen natur. Kapellet er et af mine hjertebørn, som hus betragtet. Både på grund af dets placering, på grund af dets kultiske indhold, og på grund af, man kan sige, at jeg har levet på det sted, lige siden jeg var dreng. Bygningen
har jeg altså følt, burde være så bemærkelsesværdig som muligt. For jeg har altid synes, at så længe man vil opretholde begravelsesritualet, så vil jeg bruge udtrykket den sakrale stemning, kan man sgu ikke lave i et lille hyggekapel med brædder på loftet og med urtepotter i vindueskarmen. Selvom at det bortvejer den uhyggelige stemning øjeblikkeligt, så kunne de lige så godt have holdt begravelsen hjemme i gravstuen. Og så er der yderligere mit forhold til kirkemusikken. Jeg har i alle de kapeller, jeg har været med til at lave, lagt meget vægt på at rummet skulle være en direkte fortsættelse af instrumentets opbygning. Så det var muligt at både tale og spille i et sådan rum. Under hele min opvækst, der var der negermusik. Det var fru Gøssels disciple, mine forældre. Og hun var en dame, der meget, meget klart så, måske først af alle, den fine kvalitet og forskel, der er på negermusikken og den hvide mands musik. Eller i hvert fald den europæiserede musik. Og der kom så pludselig et tidspunkt, hvor Charlie Parker væltede verden. Og der gik det op for mig, at det var sgu ikke, fordi han var næge. Men det var lige pludselig, fordi nu spillede han ligesom fuglene sang. Og der vil jeg sige, at da så den næste Bird kom ind i billedet, for mig i hvert fald, Lee Konitz, med sin egen fuldstændig sprudlende og afklaret. Og jeg kan godt sige, at han står for mig som altså en af mine tætteste inspirationskilder, også fordi jeg blev så god ven med ham og fulgte ham meget nøje, både hans familieliv og han er næsten gudfar til vores ene tvilling, og fordi at vi troede kun, der blev en. Men Rebecca er opkaldt efter hans musikværk, Rebecca. Men det er sådan noget, som også er talt noget ved det, men i dag er jeg da helt klar over, at Konitz, han står fuldstændig stærkt som musiker, og jeg har ikke set fejl på det tidspunkt. Had a nice band at a club in New York, and we were really having a great time. Yeah, it was really a great experience. Mm. And last night the plane was 3 hours late, and I could have been playing. I was getting very nervous sitting in the airport. What kind of instruments were in the band? Just a quartet. Don Friedman is a piano player. You know Don? I think by name, but I don't. And it was getting out there. Yeah. Can you make the same with Captain Montmartre, you think? Well, we something got in into something last time I played with him. But it's not so different. Very long a time ago. Well, it's 3 years ago. No. 68. When you were here? What about your people? Oh. Bathroom? Yeah. No. We went up here in 69. I think it was the first summer we were here, you came with John. When you lived out there in Barmaga, in Drago. Wasn't it Elsbeth? No, I haven't been here since 68, as I recall. No, man, it wasn't your memory, you know. 69, then. 69 it was. The first summer we were here, wasn't it? What? The first summer we were here. 69. Yeah. Huh.
Then, oh, I see. I got 67, 68, and 69. Well, you know, the years start to run together a little bit after a while, sometimes. And I was just learning about the...
Monk, hun ligger jo dernede under vandet og spiller hele tiden, ikke? Det står helt klart for mig. Og lige har selv nu her sidst sagt, at han sagde selv, at der er nogen, der har sagt til ham, at han spiller sgu altid under vandet. Og han indrømmede, at grunden til, at han kommer herop og har snorkler og udstyr og det hele med, det er simpelthen for at ligge i det der vand. Han bor i New York, og der er det meget, meget svært at få skyllet slimhinderne rene. Og øregangen navnlig, som han siger.